only want good vibes around me tonight. No negativity in my life, just good vibes, that's what I like. Det har været dejligt, dejligt at være sammen med gutterne og se dem 24-7 og bare og nyde vejret og nyde dem. Det er dejligt. Der sidder tit et smil på læberne af Luca Prip, som har nyt træningslejren og sin første halvsæson i OB. Det har været fantastisk. De er søde og rare, hele truppen, alle kan med hinanden. Det har været et godt efterår både for mig personligt og for holdet, så det har været en rigtig dejlig start. Jeg er jo en spiller, der kan lide at skabe chancer og score en masse mål, og det har jeg fået implementeret godt. Jeg kan huske i starten snakke om, at jeg gerne vil være mere afgørende, score flere mål og lave flere assist, og det er kommet her på det seneste, så det er jeg super tilfreds med, og det håber jeg kan bygge videre på her i foråret. 9 mål i 20 kampe er det blevet til, og også uden for banen er offensivspilleren faldet godt til. Alle er så søde og rare. Nu er jeg jo sjællænder og kommer til og har været også i Horsens og nu i Nordjylland, og folk siger jo altid, at nordjyder, de er så søde og rare, og det kan jeg kun sige er rigtigt. De har taget super godt imod mig, og det er bare dejligt at være i en trup, hvor alle kan med hinanden. Jeg kan godt lide, at der er lidt selvironi også inden, og en masse glæde, og det synes jeg også er med til, at man får skabt en god kultur, at der skal være plads til, at alle kan have det sjovt. I tabellen vil OB også gerne være med i den sjove ende, og inden grundspillets 5 sidste kampe ligger holdet på fjerdepladsen. Vi har haft et godt efterår, hvor vi er begyndt at finde hinanden godt, få noget rigtig godt spil, score en masse mål, og det er jeg sikker på, at det skal vi bare arbejde videre på, så skal vi nok også kunne komme med, måske en dag i top 3, men nu må vi se på det, men vi går efter at komme så højt i tabellen som muligt.